Mit navn er Anja Toft. Jeg har min egen musikskole og har arbejdet med børn og musik de sidste 18 år. Igennem årene har mange af mine kursister spurgt mig om, hvad jeg kan anbefale af lærerige aktiviteter og inspirerende produkter for små. Derfor fik jeg ideen til My First Lesson. My First Lesson kombinerer den bedste rådgivning fra eksperter med en bred vifte af lærerige produkter og udstyr. My First Lesson giver inspiration til, at både børn og forældre kan have det sjovt med hurtigt at lave nyt og samtidig få kvalitetsprodukter uden at skulle gennemsøge specialforretninger. Jeg har lavet to lessons. En med musik til de mindste, og en om, hvordan du kommer godt i gang med tandbørstning. Hvis du vil se, om det er noget for dig, kan du hente min app og igennem den se mine videoer.